Yes, jeg vil gerne tage nogle renter nu. Og renteformen, som er det om renter, den hedder simpelthen k i ente, er lige med k i 0 gange med 1 plus r i ente. Og hvis man skal forklare, hvad de forskellige bogstaver er, så kan man sige, k i ente det er slutværdien, k i 0 det er begyndelsesværdien, r det er renten, og ente det er antallet af terminer, og 1 plus r det er fremskrivningsfaktoren. Og et eksempel på den her renteformel i brug, det er for eksempel, at Erik har 1000 kroner til en rente på 10% i 5 terminer. Så siger man k i ente, som er slutværdien, er lige med 1000, hans begyndelsesværdi, gange med 1,1 fremskrivningsfaktoren, som man finder ved at sige 1 plus r, og 1 plus renten, der er 10%, så derfor er det 0,10. Og så er det så 1,1, og det er så i 5 terminer. Og udregnet giver det så 1610 kroner og 50 øre. Og derfor så vil Eriks penge så være gået fra 1000 kroner til 1610 kroner ved en rente på 10% i 5 terminer. Og renteformen, den kan sammenlignes med en eksponentiel funktion. Altså de er ligesom ens, kan man sige, for k i 0 svarer til b, og fremskrivningsfaktoren 1 plus r svarer til a. Og så er variablen i den her formel så n, altså terminer, og det samme er i den eksponentielle formel x, som opløftet. Yes, og renteformen den kan også omskrives til de andre variable. Så den for eksempel hedder k i 0, altså begyndelsesværdien er lige med k i ente divideret med 1 plus r i ente, og man kan finde r ved at sige minus 1 plus k i ente divideret med k i 0 i ente parentes i ente rod, og man kan finde n ved at sige log til kn minus log til k divideret med log til 1 plus r. Yes, det er renter.